Hos Nautilus træner vi alle fra elitesportsfolk til begyndere. Hos Nautilus får du en særlig udviklet styrketræning, der giver dig maksimalt udbytte på kortest mulig tid. Gennem løbende personlig træning og med et styrketræningsprogram af ca. 30 minutters varighed, sikrer vi, at du hele tiden udvikler dig. Vi holder øje med, at du træner rigtigt, så du hele tiden får gevinst af din træning. Derudover laver vi en kropsanalyse på dig hver måned, der blandt andet viser din fysiske alder, knoglemængde, fedtprocent, fedt mellem indre organer, så vi kan tilrettelægge din træning, således at du får styrket dine svage punkter maksimalt. Hos Nautilus har vi et bredt udvalg af holdtræning, hvor du frit kan vælge mellem spinning, zumba, tai chi, formiddagsgymnastik og meget mere. I Nautilus er der en hyggelig og rar atmosfære, hvor vi motiverer hinanden til at holde ved træningen. Vi har mange, der har trænet her i mere end 10 år, hvor Nautilus er blevet en del af deres naturlige motion i hverdagen. Efter træning kan du slappe af med dampbad og sauna i velordnede bade- og omklædningsfaciliteter. Vi tilbyder også fysiorisk massage, som udføres af Nautilus-instruktørerne, dette for at få det bedste resultat af behandlingen. Lyder det som noget for dig, så ring til os på 44 97 51 26 eller kom ned til en uforpligtende snak og en kop kaffe.